Vi bliver i opgave 3 bedt om at bestemme en forskrift for R. Og de 0,20, det er så de 20%, som vi gerne vil have omsætning til at stige med per år. Og de 15,7, det er så den omsætning, de har nu, som de gerne vil have til at stige. Og den har vi så sat ind i forskriften R til x lige med b gange a i x'ene, hvor x det er så det antal år, som man kan regne frem til. Så den har vi sat. Og i opgave 4, der bliver vi bedt om at bestemme f-mærke, og så skal vi angive monotoniforholdene for f. Og vi starter med at beregne f-mærke, som giver minus 10 x plus 10. Så er vi kommet frem til, at enten så er f-mærke lige med 0, eller så er minus 10x plus 10 lige med 0. Og så er vi så kommet frem til, at x er lige med 1,